Når nu jeg har fået løsnet skulderbladet, som man ser her, nedad til, jeg kan nu løfte op i skulderbladet, og man kan se på indersiden af skulderbladet, der er en tydelig kant. Der sidder en muskel herunder, som hedder subscapularis. Den er med til at holde skulderbladet ind til selve brystkassen, og generelt med til at stabilisere skulderbladet. Den kan man gå ind og massere simpelthen på den her måde, ved at man fører fingrene ind under skulderbladet. Det er vigtigt, at man lægger en støtte på forsiden af skulderen, sådan at man på den måde løfter op i skulderbladet. Man kan helt forsigtigt lave et lille træk udadtil. Men det, at skulderbladet er løsnet på den her måde, betyder, at spændinger, som har siddet mellem skulderbladet og rygsøjlen, nu er blevet løsnet op for, og muskulaturen her er blevet blød og smidig igen.